Hej. Vi vil i denne lille video kigge lidt på, hvordan vi dimensionerer vores lavspændingsledere. Det der er i det, det er jo, at vores lavspændingsledere er beskyttet med den foran, med hensyn til korsbeskyttelse, er beskyttet af enten vores transformerbeskyttelse med relæ, eller vores transformerbeskyttelse med sikring. Det vi skal være opmærksom på her igen, det er, at her har vi altså nogle lavspændingsledere, som går direkte fra transformeren ned i en given sikringsliste, eller i en effektafbryder, eller i nogle tilfælde, der har man en skinne, og ud fra den skinne går der et kabel direkte ind til en transformer. Der kan være mange forskellige former for, hvordan det her det er lavet. Men i mange tilfælde her, så har vi jo nogle enledere, som går ned eventuelt i en maksimalafbryder, eller en QSA, eller hvad det nu end måtte være i det tilfælde her. I hvert fald skal de her jo enledere jo dimensioneres, det vil sige, at de skal jo på en eller anden måde både korsslutningsbeskyttes, og de skal overbelastningsbeskyttes. Det vi kigger først på her, det er egentlig at kigge nogle betragtninger i forhold til korsslutningsbeskyttelsen, fordi at det er jo kun det foranseende udstyr, det vil sige en sikring af relæ, som kan korsslutningsbeskyttes for vores enledere. Hvis vi ser på, hvordan det egentlig er lavet, kan vi se et billede her fra en transformer, hvor vi har sekundære siden, og der kan vi se, hvordan de nogle gange bare bliver væltet ind, de bliver klipset sammen. Man bliver ikke fremført som L1, L2, L3, som vores tabeller faktisk egentlig siger. Det kan være lidt en udfordring, men vi er jo nødt til at dimensionere efter vores tabeller, og ikke efter, hvordan det i virkeligheden er landet. Men det vi kan se i langt de fleste tilfælde, det er, at det er nogle meget, meget korte strækninger, som er fra vores sekundære horn. Vi kan se, at der er 4, 3 faser og 0. Det tilfælde her så er vores 0 her, eller vi kan se, at der er 3 strømtransformer på vores 3 faser. Men vi kan se, at det er nogle meget korte ledninger, som altså går ind i en eller anden form for beskyttelsesudstyr. Her ser jeg i det tilfælde faktisk en maksimalafbryder. Hvis vi kigger på næste billede her, kan vi se en anden konstellation, hvor vi har nogle transformer, og der kan vi se, at der er lidt længere strækninger på de her NOBH, som vi egentlig anvender normalt. Egentlig som altså, der kan vi se den måde, som kablerne de er oplagt på, ned her til en sikringsliste, hvor de her ting så er monteret. Og her igen, som jeg siger, et andet tilfælde, hvordan tingene er lavet. Igen på at se, hvordan enlederne er monteret. Og igen her kan vi se lige et billede, hvor der ser en maksimalafbryder herinde også, hvordan de er meget, meget kort i de tilfælde af de her ting. Det vi skal være opmærksom på i forhold til dimensionering er, hvad er det beskytter. Hvis vi først en gang kigger på et relæ, kan vi også se heroppe i den her I enkelthak og T enkelthak, altså også overbelastning beskytter, eller kan overbelastning beskytte, men skal i hvert fald korsslutning beskytte vores lavspændingskabler. Så vores dimensioneringsgrundlag er jo, at vi skal have fundet også, at de skulle kunne bære en strøm, og der kan vi se for eksempel en 1000 kVA eller en 836. Der har vi så de strømværdier herover, som vores lavspændingskabler jo skal dimensionere, så det vil sige, at typisk vi vælger nogle parallelle kabler. Men det er altså fra sekundære horn og så ned i et eller andet der, men vi anvender typisk NOBH cover kabler. Hvis vi kigger i den tabel fra NKT, vi har, som også er i vores i 6064, fordi det her det er jo et eller andet sted, skal jo overfølge det her på sekundær siden af transformeren, men så skal det jo et eller andet sted overholde i forhold til 6064 i de tabeller, som er i det ting. Typisk så anvender man nogle standardkvadrater, det kan så være fra 120 til 240, jeg har i hvert fald ikke set anvendt måske 300 kvadrater i nogle enkelte tilfælde. Men ellers så kan vi sige, at det er jo de her kvadrater, som vi jo typisk vil anvende. Så er spørgsmålet om, hvordan kablet er lagt op. På de billeder, vi kunne se der var det i hvert fald i nogle tilfælde, ja, der var det så i trekant. Men det vi skal være opmærksom på, det er jo, at der er det jo L1, L2, L3. Men sådan følger man det ikke, og det er jo fordi typisk så er transformerne jo ikke fuldt belastet, så følger de faktisk ikke det her katalog. Men det her, det forudsætter altså, at det er L1, L2, L3, og i det tilfælde her L1, L2, L3. Som så ligger med en eller anden given afstand formodentlig. Men her ligger det jo så 1, 2, 3 tæt sammen, og det betyder så, at strømværdien er 634 ampere. Har man lagt det op i trekant metode F, kan vi se enlederne, så er det kunne bære 607 ampere. Men altså, hvis vi kigger på 240 kvadrat,
som mange gange er et anvendt standard tværsnit, ja, så kan vi bruge, kan det trække 634 ampere. Vi skal være opmærksom på temperaturen. Omgivelsestemperaturen er regnet for 30 grader, og vi kan opnå 35 grader i en transformerstation. Med nogle gamle opgaver kunne man sagtens også have 40 grader. Men det vil sige også, at vi skal jo korrigere for temperaturen, og der kan vi sige for vores NOBH, altså for vores XLPE isolation, der har vi en korrektionsfaktor på 0,86, hvis temperaturen er 35. Men normalt vil vi ikke anvende, og det kommer vi senere ind på, hvorfor vi ikke vil det i transformerstationen, have temperaturer, der er over 35 grader. Men altså, så vi regner normalt op for det, som ligesom er det, som er tilladt efter standarder. Så det vil sige, at vi selvfølgelig skal i forhold til den strømværdi, vi har, skal vi jo foretage de korrektioner med hensyn til tabeller gange med temperaturkorrektioner og hvordan tingene de er oplagt. Man kunne også godt forestille sig, at de lå på en kabelstige, hvilket vi så i en af tilfældene. Nu skal vi finde ud af, hvad er det, hvordan ligger de, hvor mange kabler er der lagt op. Og i det tilfælde her er der 3. L1, L2, L3 og L1, L2, L3, så er det altså 3 forskellige, der er fremført i forhold til, hvordan det er, altså L1, L2, L3. Og så skal man følge den oplægningsmetode, som er i KT's katalog. Det vil ligge i den her video, lige gå ind på, men NKT viser klart om, hvordan det skal laves. Men går man ind her og kigger lidt på, og ser på hvor mange parallelle kabler skal man typisk have på lidt større transformer, så kan vi se, at hvis vi havde en 400 kW, så kunne vi faktisk klare os med en enkelt. Her det er 240 kvadrat, men hvis vi gik ned i kvadrat, så skulle vi have nogle parallelle. Og det følger noget at gøre med, hvordan den enkelte transformer, eller forsyningsselskab, har valgt at lave det her som standard. Mange gange kommer det også som færdig op for Alfa Pris, eller dem, der laver det holdtrap, eller hvad det nu er, der leverer, så kan det være, at de leverer en fast station, hvor de så har fået at vide, hvordan forsyningsselskabet gerne vil have det lavet. Hvis vi kigger på en 800 kW hernede, kan vi se, at der kan vi jo klare os med 2 parallelle 240 kvadrat. Skal vi op i en 1000 kW, jamen så skal vi have 3 parallelle 240 kvadrat, så har vi 1902 ampere i forhold til vores mærkestrøm på transformeren. Belastningsstrømmen her for 1444 ampere. Så vi skal selvfølgelig være i landet, at vi selvfølgelig skal vælge nogle kabler, som har en større strømværdi, også korrigeret, som er større end det, som transformeren skal kunne øge i det her tilfælde. Det, der er vigtigt her, det er jo, at vi som sagt vælger antallet af parallelle kabler og kontrollerer. Derefter skal vi tjekke kortslutningsbeskyttelsen med sikring eller relæ, og kigger vi på kortslutningsbeskyttelsen, har vi den formel her, som her 143 i anden, gange med S i anden, og det vil sige de antal parallelle kabler skal ind der, divideret med den kortslutning vi har, som den skulle kunne tåle i anden potens. Så den her formel skal vi ind for at tjekke holdbarheden, og det er næsten umuligt, at de kabler, som vi har valgt der, ikke vil være kortslutningsbeskyttet. Det, der har været lidt et issue, det var med hensyn til overbelastningsbeskyttelsen, om man overbelaster bagud, eller hvordan har man tænkt sig at foretage den overbelastning. Det kigger igen på konstellationen. Kan vi se her, hvad er det, der skal overbelastningsbeskytte de her kabler. I nogle situationer ser vi, at de her kabler, de er bagud overbelastningsbeskyttet, hvis der ser en sikring. Det er meget nemmere, når der ser et relæ, til at gå ind og finde ud af, hvad er det, der ser. Men når der ser sikring herover, kan vi se, i forhold til valg, jamen, så er man tvunget til, at det skal det beskyttelsesudstyr herover, typisk en maksimalafbryder, som så bagud overbelastning beskytter de her lavspændingskabler. Så det skal man altså ligesom være opmærksom på, hvordan man har tænkt sig, det skal foretages i det her. Men det er som sagt meget nemmere med relæ, jamen, så kan man jo bare indstille i enkelthak i forhold til det. Og det betyder så også, at det ikke giver meget mening bare at sætte en eller anden stor overbelastningsfaktor på vores enkelthak i vores indstilling af transformeren i de her ting. Det vi skal være opmærksom på, det er, at i gamle dage, der skulle disse enheder ikke overbelastningsbeskyttet, men det vil Sikkerhedsstyrelsen ikke sige, at de ikke skal mere, så vi er nødt til i dag, i de stationer, der bliver lavet, der er man nødt til at sikre, at de også er overbelastningsbeskyttet. Det er sådan, det hænger sammen. Hvis vi kigger på et eksempel,
På belastning kan vi sige, at vi har en 1000 kVA transformer, som altså har en mærkestrøm på 1444 ampere. Vi vælger 3 parallelle 240 kvadrat, og hvis vi antager, at der er 35 grader, og de ligger tæt sammen, så har vi en korrosionsfaktor. Gang det på, så har vi en værdi på 1700, altså knap 1753 ampere, som kabler de må bære i tilfælde her. Kigger vi på den belastningsstrøm, som transformerne altså kan levere, kan vi se, at de 1752 jo er altså større end de 1440 hver. Så vi skal altså tjekke, at den reducerede værdi, vi har med hensyn til fremføring, nøjagtigt som vi plejer, skal være større end den belastningsstrøm, som vi har tænkt os at belaste, eller kunne belaste transformer med i et eller andet tilfælde her. Så kommer det sidste, som jo altså også er vigtigt at bare vælge kabler, det er også, at de skal kortslutningsbeskyttes. Går vi ind og kigger lidt på formlen, kan vi se her, har vi altså 3 240 kvadrat, og hvis vi forestiller os, at vi har en kortslutningsstrøm på, på 20 kiloampere, kan vi se, at det kan altså holde i 26,5 sekunder. Var der tale om, at der var 30 kiloampere, ja, så kan vi se, at de kan holde i 11,28 sekunder. Så vi kan se, at det er jo sjældent giver noget problem, når vi tænker på vores transformerbeskyttelse. Ja, så vil den jo typisk koble under, i hvert fald under 2 sekunder. Og det samme gælder jo vores sikringer. Vi har jo den der betingelse for de 2 sekunder til transformerbeskyttelsen. Og derfor kan vi se her, at når vi har det, og det er kontrolleret og styre på, så vil der aldrig nogensinde være nogen problemer med, at det ikke er kortslutningsbeskyttet. Men vi skal selvfølgelig gå ind og vise, at vi er i stand til at kontrollere, at de her kabler, som vi vælger, de er oplagt på en måde, så de både er overbelastningsbeskyttet, og de er så også kortslutningsbeskyttet i det her. Men det vil som sagt aldrig give nogen problemer. Men sådan går man altså ind og vælger enleder på lavspændesiden, og kontrollere kortslutningsbeskyttelsen og sikre os, at det er beskyttet